Der er vi sgu på den igen. Har du tegningerne? Så finder jeg nogle lægter. Jeg bygger op, og jeg river ned og står. Klokken pisser, suser og står. Kaffekoppen skyldes med en lille chat mokka. Og madbrækken købes på tanken der er bag. En pakke smøger og mit slidte bukser. Træsker jeg rundt og hører på bajsens instrukser. Vi skal tjene penge, og vi skal arbejde længe. For en mester som ikke regner med, at vi skal hjem igen. Kæft og giv mig 10 kroner mere i tvinen. Ellers kører jeg ud og sælger firma bil. Sahara, køber et fransk med dressing og en røvfuld bajer.